Plant denied. SWAT. Upper side. Der er ikke skyboxes. Default. Okay, fælles. Tak for informationen. Hvorfor sagde du ikke det nu før, din idiot? Sender den bare i orbit. Men der er fyrværkeri. Hvor skal vi det fra? Det var Men han er alene beder for 2, og så stadig en 3v3. Kom med kæft! shit. Temple død. Bager. Han larmer lige mig. Nej. Oh. Han ser den aldrig. Nej. Nej, flashback! ABC. Call of Duty. Vi får bare fucking ligeglade. Et skud, Swift. Flash er der nu. Bang. Det der, det burde simpelthen være ulovligt. Og så var Swift. Nej, men jeg vil da hellere, at vi vinder runden, end at jeg overlever. Jeg var bare Jeg hjælper ikke med at fange ham. Jeg kan da kæmpe, vi får bare roligt. Tak. Ja, tak. Så døde du ikke for ingenting. Jeg ved ikke, hvordan du skal være sådan, at jeg er pisse med, for jeg kan virkelig ikke lide det. Jeg synes virkelig ikke, okay. Der er ikke noget lip. Kort. Var der nogen, der så mit perspektiv der? Du ramte ingen af de skud. Jeg er fucking ligeglad, hvad du siger. Fuck for det her. Skygge! På hot! Skygge! Damsted. Hvorfor I'm kigger gonna du ikke admit. op? Hvorfor kigger du ikke op, Damsted? Den fader. Snøver. Nej, han er deroppe. Close hedder det. Han er så bleg, mand. En i apps. Oh, Dave. Kinda sorry. Ej, jo, fik et kæmpe chok. Ja, selvfølgelig gjorde du det. Molder i hinanden. Ja, nu. Sig okay, det er ikke okay. Det virkede niks. Endelig. En til tæt. Dans. Og en tæt, tror jeg. Niklas, ud! Damsted! Jeg vil ud og hjælpe dig. Det er mig, der er bum. Den der blok der. Helt tilbage. Jo, hvad kan jeg gøre? Det kunne være vand mod Kon. Jeg har pushet dans. Kan teknisk set være pushet midt, hvis han har timet os? Nej. Jo. Det kan jeg mene. Jo, det kan jeg. Jeg tror det ikke. Det har du. What? Hvad? Prøv at sejle. Nej, han kan ikke! Nej, det kan han ikke. Det er umuligt. Hvis der er nogen, der ved det, så er det ikke dig. Yes. Flasher bag jer. Okay, den er foran jer. Sorry. Det virker. Der er flere. Det var det, der skyder mig i ryggen. Så jeg synes, det var sådan lidt... CT! Nej, han er så lav! Han er heroppe. Nej! Saving Pride Louis. Okay, det kunne jeg ikke finde ud af. Saving Pride Louis. Derovre, rigtigt? Det er derfor, jeg forstår. Hvor det ikke kan høres. Nej, det er bedre. Ja, sådan. Hop lidt. Er du klar? Ja, nu er snart væk, smuk. Ej. Get fuck, Markus. De løber forbi. Ja, jeg tænker bare, det går mod. Ja, det er præcis, man. Prøv at se. What? Det er det, jeg siger, den der ilde herregård. Haha. De kan ikke nerf Louis, eller? Nerfed question mark? Jeg kan ikke nerfes. En er stadig gap. Yes. Nice. Nice.
Og det var ulækkert, det der, mand. Jeg ser tanker for igennem her. Det må man altså ikke, det der. Det var fandme ulækkert. AB høj. Flash. Bøsklok ham. Dropped. Du skal ikke sige sådan noget. Sidder ikke munden, bare sidder smokken. Ja, det kan jeg godt lide det her. Det smager dejligt, det her. Den ultimative. Nej. Stakkels mand. Han har børn og You next, I got you. Jeg elsker det første burst, så kigger jeg bare sådan. Han har bomben. Hvordan En lav, gør en det lav. der? En der. Undskyld. Du har en nade. Granat. Åh! Naden kan dræbe ham. LOL! Du mister også et HP. Jeg har ikke nogen, der stod på mig. Bombe divider low. En halv HP. Så har han. Han er low dollar. Nice. Se. A mod lang. Kun AK. Sayo. Gå væk. Hvad? Nej, noget, mand. Why? Both of thoughts one. Åh ja. Åh nej. Åh nej. I don't know! CT. CT. Hvad? Hvad er han dum, eller hvad? Oh my god, I'm so sorry, Nix! Hvad skete? Jeg blev... Flash, der bare begynder at skyde. Jeg ved ikke, hvad der skal... Min hjerne så bare noget til det. Det skal dø. Jeg ved ikke, hvad det er, men det skal dø. Blandt andet CT side. Don't shoot me. I midt. Jeg kan lige se hendes. Throwing smoke. Grenade out. CT. 6 skud. Jeg svinger på dig. Han vil så Pikker jeg. Nå. Men ikke. Lignede det. Men jeg er ikke sikker. Åh, shit. Den rammer fucking godt. Din fucking lur. Og han gik CT. Jeg fik ham da. 2. 1 til. Sams. Lad mig bruge vinklen! En. Han tror ikke, jeg på den. Han har ikke tid. Jeg ramte Let him cook! så mange igennem min fucking spray. Hvad det var. Måske ikke råbe, når en barn der sover. Og det Hvis. Sikkert fint dør. Så du har ikke nede i midt? Kan du ikke? Eller var kan det du, nej, kan du ikke? Nej, Åh, ja, okay, det var det jeg kom ganske lige hurtigt. Langt. Kun lavere end den anden. What? Quack. Bench. 2 v1. Kitchen. Han er bench. He's running out of bullets. Hvad er det her? Hvad er det her? It works. The Pigeon maneuver. Suppressing. Der er en Eko. Sidst der er her. Han havde en Eko. Han var midt. Okay. Okay. Ja, men jeg hørte ham reload med Eko. Og på A. 100p, han er B nu. Det er konsekvent. Hvad laver de? Sayo! Jeg hørte ham reload. Han skal ikke stole på deres call-outs. Hvorfor reloader han så på A? Han er hele tiden Altså, jeg vil ikke sige dig imod 2 gange. Last ramp.
Echo lang. I'll take the credit. Flashbang. What? Det værste var, det virkede. Did you jump? Oh, what? Åh nej. Ja, så går jeg der bare ind og tager af nu. Sejt. Nej. 14. I'm gonna stick to this bomb Ikke now. mange skud ekkoen. Job, Mr. President. Kan være lang, kan være lang, Svend. Flaske? Ja, jeg holder ikke noget. I feel like that would have been nice information. Laying down smoke. Kæmpe basic sådan. To be fair, så var man fandme ikke klar på mig. Det er klart, når du har solgt dig i stedet. No, mate. Mate. He's aware! He's aware! He's I even become picked up the self-aware. M4! I even picked up the M4! Get better, niks! Der var en bag mig. What the fuck? Jeg troede, det var sjovt. Nej! Jeg sagde det sådan, at... Meget desperat sagt. Det var meget god acting, hvis det var. Jeg så egentlig ikke, så du troede ikke på mig. Det sidder man lige og vurderer med fight. Pretty good acting, Louis. Nej, altså, ærligt talt, jeg har fucket så meget med Louis. Jeg stoler aldrig nogensinde på Louis igen. Jeg venter bare på dagen, hvor han laver den.